altså, jeg vil lige godt sige det med det samme. Hvis rummet var mit, når vi sidder i dag, så var det et fikserum. Jeg skal fortælle om en bil, der kører rundt på Vesterbro og gør en kæmpe stor forskel. Jeg er beboer inde på Vesterbro, har boet der i rigtig mange år. 94, tror jeg. Uha. Så er jeg også social iværksætter. Jeg er vant til at have en time, når jeg er ude og fortælle om vores projekter, så det her med 5 minutter, det var sindssygt svært. Jeg tænkte lige, det ordner jeg lige på Mette Vums. Og grunden til, at det er svært for mig, det er fordi, at 5 for mig er rigtig, rigtig mange. Hver uge dør der 5 stofmisbrugere i Danmark. Og det er rigtig, rigtig mange. Vi ved fra udlandet, at vi kan nedsætte dødeligheden markant med fixerum. 94 fixerum rundt omkring i verden har vist, at det nedsætter dødeligheden med mellem 35-70%. Det har også vist, at vi skaber en langt bedre sundhed for stofmisbrugerne. Udover det, så fjerner vi brugte kanyler fra gaden. Vi samler lige for tiden mellem 8-12.000 kanyler. Med 8-12.000 kanyler op inde på Vesterbro om ugen. Sidste forskning fra udlandet, fra Canada. I kan se fixerummet i Canada, lidt afhængig af, hvem man er, om kvinde og mand. Der er nogen, der siger, at det ligner sådan et sted, hvor man kører ind med lastbiler. En anden siger, at det ligner en dameforsørsalon. Men det er i hvert fald et fixerum, og seneste forskning deroverfra viser, at der kommer flere i behandling via fixerum. Vesterbro har kæmpet med det her i 35 år. Det her, det er fra 1976 nede i Skydebanegade, hvor de står, hvor kvinderne står. Det kunne lige så godt, der var en, der sagde, at Vesterbro er sådan et hippie-agt, ikke? Så det kunne også godt ligne i dag, men det er det ikke. Vesterbro har råbt og skreget på at skabe en bedre narkopolitik. Status er status quo. Der er ikke sket en fløjtende skid. Det her, det er hverdagen for jer, der kom her, mens det var mørkt. De fikser og skider i vores kældernedgange, og de dør af det. De dør af at sidde og fikse på den her måde, fordi det er dybt uhygiejnisk, og fordi de ikke bliver observeret af sygeplejersker og læger. Det vil vi gerne gøre noget ved. Og det har vi forsøgt at gøre. Det her, det er Anna. Hende var jeg på vagt med i går. Hun er svensk læge, og hun taler faktisk rigtig, rigtig godt dansk. Selv så jeg kan forstå det. Og den næste, det er Trond. Han er vesterbroer og har boet herinde noget tid og været med i en hel masse ting. Den næste, det er en, der hedder Frank, som har boet i Remlersgade i 13 år, som jeg fik fingre i, inden han nogensinde lavede noget uden at få penge for det. Og han var med til at skaffe nogle penge, så vi kunne komme i gang med at gøre en forskel. En af de ting, vi lavede, det var et privat fixerum nede i hans kælder. Det var ikke så heldigt. De blev lidt sure i opgangen der. Så det vi tænkte, det var, okay, vi skal gøre noget, der ikke er så konfliktfyldt, så hvis vi skal have fat i en ambulance. En brugt ambulance, vi ringer til Falk og hey hey og sådan noget. Falk er stor organisation, de skal lige tjekke en hel masse ting ud. Så efter 5 måneder, så tænkte jeg, nej. Og så Frank, han havde jo så de her penge. Så dup, sådan der. Så tager vi til Tyskland og kører en reserve ambulance. En Ford Transit fra 92, der kun har kørt 15.000 km. Der er den på arbejde. Vi har besat den med, lige nu på 4,5 måneder har vi været på gaden. 120 frivillige, 65 uddannede læger og sygeplejersker. Verdens bedst nominerede fixerum. Folk siger, at det er ulovligt. Jeg er ikke flyttet til Horsens. Jeg bor stadigvæk på Halmtorvet. Det er verdens nummer 95 fixerum. Falk ringede dagen efter, vi kom hjem med den ned fra Tyskland, og sagde, glad, vi vil godt donere en til. Så der kommer nummer 96 om 2 måneders tid. Vi er 100% privat og frivillige, og man kan købe knus ind på vores hjemmeside. Det koster kun 100 kroner. Og det er det, vi lever af. Og det er sådan, vi er med til at redde liv og skabe bedre værdighed på Vesterbro. Tak for tiden.